Velkommen, mit navn er René Lund. I dag er jeg taget ud i skoven for at se lidt på lidt efterår. Ja, jeg skal jo se om nu efter at komme til den her del af skoven her. Så jeg går lige og kigger lidt og kigger lidt på det efterår. Det er spændende. Men altså, sommeren har været sådan lidt blandet. Det har været mest regn, så... Og så har det været lidt sol. Ja, jeg håber selvfølgelig næste år, at det bliver bedre. Men det er også svært at sige, hvordan vejret bliver til næste år. Så sådan er det jo. Ja, men man kan i hvert fald håbe, at det bliver bedre til næste år. Det. Men nu tror jeg, at jeg bare vil gå lidt og kigge lidt. Og se lidt på bladen, så måske jeg vil falde af træerne. Og se lidt, hvad der ellers sker herude i skoven her. Når nu efteråret er kommet. Ja. Men indtil da, så siger jeg bare tak for nu, og vi ses jo. Hvor der kommer lidt mere selvfølgelig. Så indtil da, så ses vi.